Loisa. Det var dejligt, at du kiggede ind her på Dyrs Hi-Fi-kanal. Jeg har jo hidtil haft kanalen på svensk, men nu er jeg så flyttet til Danmark, så nu er det vel alligevel på tide at have den på dansk. Så det, jeg tænkte at vise i dag, det er tre tips, kan man sige, til lidt ældre BAO. For eksempel den her BAO 4500. Den er jo opbygget med Masterlink, både ud til højttaler og til al udrustning, man sætter på forstærkeren eller receiveren her. Og det, jeg tænkte at vise i dag, det er blandt andet, hvordan kobler man sådan en Bluetooth-modtager til sådan en her. Fordi at der er jo lige 30 års forskel, eller måske endda 40 års forskel på teknikken her. Men hvordan kobler man sådan en her, for den har jo ikke Masterlink. Hvordan kobler man den til den der, for at man får lyd ud? Det skal vi kigge på. Vi skal også kigge på et par små tips til de her to fjernbetjeninger til BO. Den ene, det er jo den, der hedder BO-Link 1000, og den anden, den hedder BO4, eller bliver kaldt det i hvert fald. Og det, jeg tænkte at vise, det er, hvordan man sætter nogle af de knapper på, eller de funktioner på, som ikke er medtaget her, for eksempel AUX, eller det kunne være pladespiller på den her. Der er ikke nogen knap, der hedder det. Hvordan gør man det? Det viser jeg lidt senere. Men lad os tage fat på det. Godt. Nu skal vi se den her Bluetooth-dims modtager. Den skal vi så koble ind på den her gamle stereo. Og hvis man lige kigger nærmere på den, så kan man se, at der er dels et USB-stik her, så at man kan sætte ned til strømmen. Og så er der sådan et mini-jack-stik her. Så det vi skal have, det er jo en omkobler eller adapterledning fra mini-jack til Masterlink. Og det jeg lige sådan har på lager her, det er den her, hvor der jo er Masterlink i den ene ende. Og så er der sådan to hundstik på den anden. Og jeg vil godt have, at kablet er lidt længere, så jeg sætter en forlænger på. Og den har vi så her. Så at det er bare at koble den på. Fordi så opnår man nemlig at have et mini-jack i den ene ende og et masterlink i den anden ende. Så nu skal den så sættes på stereoen. Så har vi kablet her, et mini-jack i den ene ende og masterlink i den anden ende. Eller din 5, din 8, som BAO jo bruger. Det skal så mokkes ned her i receiveren. Og der sidder jo et stik herinde bagved. Skal jeg lige se, om jeg kan ramme den her. Som der har vi den. Sådan, så sidder det godt til der. Og så tager vi modtageren her og putter den i der. Godt, så er vi så langt. Og stikket ned til strømmen, den har vi her. Sætter vi ind i den der. Så er der strøm på. Godt. Så skal vi se, nu sætter jeg den lige på AUX, for den er sat i AUX-stikket. Det man så gør, det er, at man går ind på sin tablet eller telefon, eller hvad det nu er, går ind i indstillinger under blåtand, og der har vi så DL-Link. Der har vi så DL-Link. Det er det, den hedder. Så den kobler vi på parpen. Bling. Tilsluttet. Så går vi over i et eller andet musikprogram, du har. Og så skal vi se, om der sker noget.
der er bare lyd igennem der. Så ja, så enkelt kan det gøres. Så kan man afspille alt muligt slags musik og så videre ned på den her gamle BO-stereo via en Bluetooth-modtager. Hvordan får vi nu tændt den her på AUX, når der ikke er nogen knap på den her fjernbetjening? Hvis du prøver at komme herhen en gang. Hvis man kigger på knapsatsen heroppe, så er der jo ikke nogen AUX. Hvordan gør man det? Jo, der er et lille fif til, hvordan man får det frem. Nu kan vi prøve at sætte den her over ved siden af, så vi kan se, om der sker noget. Det, man skal gøre, det er, at man trykker på Shift og Radio. Så vælger den nemlig AUX en gang. Så lad os prøve en gang. Shift, Radio. Hovsa, der kom den. Så skal vi lige tage den en gang til. Nu slukker jeg lige. Sådan. Og så klikker vi Shift, Radio. Tada! AUX. Så på den her er det ganske enkelt at få AUX en gang frem. Hvordan får man AUX eller pladespiller frem på den her BO4? Fordi hvis du prøver at komme lidt nærmere her, så er der jo ikke nogen knap. Der er ikke nogen fono-knap, og der er ikke nogen AUX-knap heroppe. Så hvordan gør man det? Jo, der gør man det, at man skal ind i menuen her, listemenuen. Det gør man ved, at man holder on-off-knappen nede og trykker på list. Se, så ændrer den sig heroppe i displayet. Hvis man så klikker på list nogle gange, så er der nogle forskellige funktioner. Nå, men den vi skulle have, det er at, altså tilføje. Så klikker vi på OK herinde i midten. Hvad vil du tilføje? Altså, lige først, der vil jeg godt tilføje AUX. Så den skal vi finde. A.AUX. Det er den. Så vælger vi OK inde i midten. Skal vi lige se, om det virker. Når du så tager fjernbetjeningen og gerne vil sætte AUX i gang, så klikker du på list og bladrer frem til AUX der, og så OK. Hopsam. Så står der AUX. Så det virker fint nok. Men vi vil også godt have pladespilleren ind. Så der laver vi samme procedure en gang til. Hold den her knap nede, on-off-knappen, og klik på list. Så ændrer displayet sig der. Og add, den tager vi. Og hvad vil jeg gerne lægge til? Jo, men det er fono. OK. Added. Så nu når jeg gerne vil vælge fono på den her, så trykker jeg på list, indtil den kommer frem. Der er den. OK. Sådan der. Så er pladespilleren på. Så enkelt er det. Og nu sidder de her jo, altså de er jo ligesom lagt ind i hukommelsen på fjernbetjeningen. Så nu sidder de fast, så at sige. Så er det næste gang, at du skal bruge den, jamen så klikker du bare på list. Hvis du skal have AUX, så er det den. Skal du have fono, så er det den. Så enkelt er det faktisk. Så det virker fint. Yes! Sådan var det. Det var tre tips til et gammelt BO-anlæg, hvordan man får det i gang på forskellige måder, hvordan man kan koble en Bluetooth-modtager på den. Tak fordi du kiggede med på den her video. Jeg vil snart komme med flere videoer, så du er meget velkommen at kigge igen. Men indtil da, ha' det rigtig godt. Hej hej.